Men jeg tænker jer to, så jeg vil faktisk gerne høre med dine ord også. Altså det, nu hvor I har kørt i halvanden år og valgt om, ellers, hvad er borgerløst nu for dig? Det er jo et stort spørgsmål. Jamen altså, først og fremmest, så er det jo, altså, jeg tror i virkeligheden, først og fremmest, så er det jo et eksempel på vores egen borgerløst. Altså, og det tror jeg måske er det sjoveste ved det i det hele taget. Altså, at vi selv ligesom har prøvet at sige, jamen hvis vi nu skulle prøve at lave et eksempel på, hvor langt man kan komme med sin egen borgerløst, uden at have nogen penge, og uden egentlig at have nogen stor organisation i ryggen, eller noget som helst, men at man bare er to mennesker, som har en idé og noget, man har lyst til at forbedre i samfundet. Hvis vi så ligesom skulle gå sammen om at gøre det, hvad kræver det så, og hvor langt kan man egentlig nå, når man bare er sådan to helt almindelige borgere som os? Og på den måde tror jeg, at det borgerløst lige nu allermest er for mig, det er faktisk et konkret eksempel på den slags laboratorium, og hvor langt vi prøver at komme med det hele tiden. Ja, det er så altså et eksperimentarium om. Faktisk, kan man ikke. Ja, eller laboratorium, tror jeg, ja. Viser, det kalder det, ja. Okay. Har I nogen sådan, kan man sige, officiel struktur sat op? Er det en forening, noget i den stil, eller er det bare? Lige nu er det ikke, og det har været et meget bevidst valg i opstartsfasen, fordi i begyndelsen så prøvede vi at finde ud af alt muligt med, om vi skulle have nogle fonde ind over, hvordan vi skulle organisere det og sådan noget, og så opdagede vi bare, hvor meget tid vi endte med at bruge på lige netop det, som faktisk overhovedet ikke var det vigtige. Og derfor så endte vi i stedet for med at sige, at nu prøver vi bare at gå i gang og bygge det netop, altså helt bogstaveligt på vores egen borgerløst, og så simpelthen tage det et lille skridt ad gangen og se, hvordan det så udvikler sig. Og på en eller anden måde, så tror jeg, at det er det, der har gjort, at vi alligevel er kommet så langt med det, som vi er, fordi så har det jo været meget, meget lystbetonet, og vi har været meget fleksible hele vejen igennem. Det, der kan være problemet, tror jeg, når man står det for stort op fra starten og organisere det for fast, det er, at man måske egentlig låser sig lidt for fast for tidligt i processen i forhold til egentlig at bevare den der åbne eksperimenterende tilgang, som er den, vi synes er den allervigtigste. Så nej, vi har afholdt os fra det. Men det er jo selvfølgelig op til revision hele tiden, når vi skal gøre noget ved det. Lige nu her, altså i opstarten var det vigtigt, at det var helt fleksibelt og håndholdt. Det, der har faktisk givet en ny, rigtig god energi, synes jeg, det er, at altså, vi er meget, meget forskellige, og det er en del af vores samarbejdsstyrke, men det gør jo også, at det er forskellige ting omkring hele det her, vi synes er spændende, og det er forskellige eksperimenter, vi hver især har lyst til at køre og sådan noget. Så organisationsmæssigt, det vi i virkeligheden har gjort nu, det er mere at åbne op og sige, at vi har de her syv forskellige udfordringer, vi kigger på, og også har en hel masse sådan løsningsforslag til hver af de syv udfordringer. Og nogle af dem er Andreas helt op at køre over, og jeg synes, de er spændende, men det tænder mig simpelthen ikke nok til det, jeg har lyst til at kaste mig ind i. Så kan han jo gå ud, og så kan han sætte holdet til det, som er den løsning der, og have et fedt hold kørende med det, som alle sammen tænder på det, og er dem, han har brug for der. Og jeg kan gøre det samme med nogle af de ting, som jeg synes er rigtig spændende og har lyst til at tage rigtig meget fat i. Så på den måde, så er det ligesom altså ham og mig, der kører altså, den samlede borgerløsudvikling, men de underliggende projekter, der kommer til at ske fremadrettet indenunder, der tror jeg faktisk, vi kommer til at sammensætte teams fuldstændig på kryds og tværs af, hvem der har lyst til at være med. Og det har faktisk altså, frigivet rigtig, rigtig meget energi, da vi ligesom fandt ud af, at det var sådan, vi skulle gøre det. Nu er faktisk sidste spørgsmål på listen her, altså det er fremtiden i det hele taget. Ja. Men jeg tænker, altså det lyder som om I nærmest har formuleret svaret på det i den forstand. Altså det, du har ikke lyst til at lige løbe de syv udfordringer igennem? Jo, det skal jeg se, om jeg kan huske dem sådan lige i hovedet. Det er dels det her med bedre samtaler. Altså hele det her med at øve sig i at snakke mere med fremmede om vigtige og komplekse ting. Og så er det mere fællesskab, altså hele måden at tænke på, hvordan man ligesom kan lave nye fællesskaber, men hvor det også bliver så lidt, altså hvor man bruger så lidt energi som muligt på alt det der, vi lige sidder og snakker om med at få det til at organisere og sådan noget, og i stedet for bruger energien på alt det gode og konstruktive. Ja, det kan lade sig gøre. Ja. Og så har vi en, der hedder mod på forbedring, og det er hele den her tankegang om, at det er sådan, altså, at når man ser et eller andet ude i samfundet, hvor man tænker, nej, men altså, det burde der virkelig være nogen, der gjorde noget ved, og man så selv tænker, gud, det kunne jeg faktisk selv være med til at gøre noget ved, og det kunne være rigtig sjovt at gøre det samtidig.
Uh-huh. Og så er der plads til begejstring, som også er rigtig vigtigt, fordi det handler om hele det her med, at netop det der med, at det behøver ikke at være kedeligt og trist, og så er man tvangsindlagt som gissel til at sidde i flere timer og høre på et eller andet røvsygt foredrag. Altså det kan også godt bare være sjovt og hyggeligt, altså nærmest sådan lidt demokratisk dating, kalder vi det nogle gange. Altså bare sådan, uh-huh. at det er sjovt og fint. Og så har vi gensidige mesterlærer, som hele det der med at lære, altså at både være åben omkring ting, man godt selv kunne tænke sig at lære og indgå i nogle udviklingsprocesser, men også at lære de ting fra sig, som man selv er god til mere. Uh-huh. Og så er der en, det er så en af mine kæpheste, det er ærligere mediestrømme, som handler om hele det her med at prøve at kigge på, hvordan vi kan altså skabe endnu flere alternative politiske medier og måder at kigge på det på. Der er det her, vi laver lige nu, jo et super godt eksempel. Mm. Og så sidder jeg jo og kan ikke huske den sidste. Det er ligesom, når man... Den kommer, men lad mig lige, det er fordi, jeg lige skal gribe fat i den her med ærlige mediestrømme, fordi det er ja, præcis noget, det vi sidder og arbejder med især. Og det projekt, som vi gerne vil have søsat, så vi vil lede igennem, hvad der er netværk, så det, når vi har formuleret det klart, så tror jeg faktisk, jeg kan godt finde på at sende det forbi jer. Men det virker oplagt i forbindelse med mesterlærer for at sætte et fokus på det. Og så med ærlige mediestrøm. Hvis man får et eller andet i danske tv-kanaler til at arbejde sammen om et projekt, hvor man får, kan man sige, det er en tilbage til Tor Nørretranders, fordi han er sådan et godt eksempel. Og så er jo et pisse gode venner med Peter Bastian, som man bliver blevet mesterlærens posterboy på det sidste. Men altså, få lavet et overlapning mellem tv og internettet. Du lancerer en eller anden ny form for programserie, som har en virtual presence også, og hvor du får, kan man sige, hvor tv bliver indgangsvinklen til den der målrettede mesterlæreraktivitet, som sitet eller netværket online skulle kunne blive til. Ja, spændende. Jamen altså, men det er jo Nando, altså, det er et super godt eksempel på lige præcis, altså sådan det der, altså den fornemmelse af handlekraft, der kommer ud af, at jeg faktisk godt kan sidde her og sige, det er også sådan noget, jeg skal til at tage rigtig meget fat på nu, og det skal jeg jo alligevel finde ud af, hvem jeg sætter holdet sammen med på det, så er der nogle andre, der er i gang med at lave noget, som også rykker, så er der jo ingen grund til at sidde og gør det værd, så kan vi lige så godt slå de pjalter sammen, ikke? Og det er noget af det, som på en eller anden måde gør, altså som jeg rigtig godt kan lide ved den ikke-organisation, vi har lige nu. Altså det er simpelthen det der med, at der er meget plads til spontanitet.